Nej, skal du ikke lige hjælpe her? Hvad skal jeg hjælpe med? Jeg er gået over i fotomode. Jamen, så ved du da godt, hvad du skal klikke på. Nej. Du skal jo bare klikke på den der, og så skifte den over. Timelapse, sådan der. Okay. Du skal tættere bruge det noget mere, så du husker, hvad den gør. Yes. Ja, jeg gør det. Det synes jeg ikke, du kommenterede på. Ja. Jeg tror, at vi lige har fået en tjov. Jeg kan gerne med igen.